Ja, hvad skal vi? Til Barcelona. Vi skal til Barcelona. Jeg ser slidt ud til det her, synes jeg. Ej, mit hår. Jeg føler faktisk, at jeg ser pænere ud, end jeg har forventet i forhold til Mig. Vi er ankommet i Barcelona. med Job Svane. Yeah. Og nu går vi på vej ned mod stranden. Og det er sådan okay varmt. Det er 22 grader lige nu. Ja, og jeg lånte dine seje briller. Det er godt. Det er lidt seje. Ja, det er ret Jeg vil dejligt. ikke have hurtigt brillerne. Nej, jeg synes, det var lige voldsomt nok. De passer lige til outfittet ellers. Åh, ja. Jeg synes, det var lidt irriterende. Kunne du mærke det? Ja. Ups. Nu går vi og kigger efter billedspots. Og vi har faktisk lige taget nogle ret seje billeder. Og ja, vi er ved vandet. Vi går ned ved vandet nu. Det bliver flot. Hvor nu er vandet nu. Det bliver flot. Ind i the vlogger life. Nej, vlogger life. Vlogging. Ej, den sej kasket med dig. Tak. Jeg kan godt lide den. Nå, det er fordi du har spejl på. Jeg tænkte lige sådan, what? Okay, vi står nu i den der skov. I den der skov. Lidt svært. Jeg tror lige nu, så skal vi, hvis vi finder supermarked, så vi finder noget vand. Køb noget vand. Og så skal vi købe Og noget noget æg. Og noget yoghurt. Og måske noget brød. Så vi får noget brød med avocado. Så skal vi tilbage til lejligheden. Og så skal vi drikke mere alkohol og have noget musik og danse og gøre os klar. Så komme ud og spise noget tapas. Og ud på verdens bedste bar. Og det er mega lækre drinks. Det glæder mig faktisk. Har vi hørt. Har vi hørt. Foundation. Ej, jeg kan ikke sætte den sådan et sted. Vi så sultne. Vi må bære. Jeg føler også, det skal være ægte, men vi kan godt være lidt Censureret. hvad hedder sådan, vi kan godt have lidt stil, imens vi er ægte. Ja. Nå. Ny status er, at vi er i gang med at gøre os klar. Vi kan være på stranden nu, og vi har siddet og fået lidt snacks på altanen og lidt vino. Og så skal vi på noget, der hedder Bar Brutal. Det er en tapasbar. Det er min make-up børste. Vi har været der før. Vi var der i august, da vi var her sidst i Barcelona. Og det var mega lækkert. Godt anbefales. Og det er også, at vi tager det hen igen, fordi det var mega lækker mad, og det var mega lækker vin. Og så er vores plan, at vi skal på verdens bedste cocktailbar. Den ligger faktisk her i Barcelona. Den hedder Paradiso. Og det skulle være mega sådan, ja, flotte drinks, rigtig insta-worthy. Jeg lige skal undskylde for mit røde jeg. Ja, Det ligner en krabs. det er min krabs. Så, ja, min løvekrabs. Ej, det er ikke så godt. Leopard og krabs, to dyr på en gang. Du kan selv vælge. Ja. Blanding. Nej. Det var da okay. Jeg synes, det er en sød løvekrabs. Vi opdaterer, når vi er på vej ud af døren. Det er ikke, når vi gør det. Nej, vi skal sådan Vi burde hellere filme, når vi kommer hen og sidder på restaurant, faktisk. Ja, Nu er vi ankommet til Brutal, og vi skal til at bestille, og så filmer lige menukortet. Og Ja, vi er ved at øve os. ja, vi... Ej, skal vi lave en video? Ja, det er det, jeg tænkte. Filmen? Ja, Hvad hedder det stadig egentlig? det ved jeg ikke. Står det ikke? Arcono? Arcano? Okay, vi sidder her på Arcano. Tror jeg, det hedder. Jeg ved det ikke, fordi det er spansk. Det står sådan der. Og det er helt fint. Hvad lige peger? Ja, Arcano. Arcano. Arcano, Arcano. Men vi har valgt, at vi skal have deres tasting-menu. Ja. Så vi får mega meget lækkert at spise. Det skal være så bedst. Ja. Og cheesecake. Cheesecake. Vi glæder os rigtig meget. Ja, har ret hyggeligt herinde faktisk. Også på sådan der film, den har rigtig gammeldags vibe. Ja, det er ret fint herinde. Ja. Siger vi? Er den god? Yes. Is drinkable?
Very good, thank you. Ej, det er fucking sødt. Det er bare lidt sødt, at kommer det på. Ej, så burde vi næsten lave den der. Nå ja, så gør det. Kom så ikke falder ud bag. Klar. 3, 2... Nå, vi tager den over der. Når vi skal tilbage. Ja, det er det, ikke? 3, 2, 1. Ej, hvor er jeg rød. Er du klar på at opdatere vloggen? Ja. Hej venner, nu har vi været inde på kontoret hos Job Spanien, og nu er vi i en park. Jeg ved ikke, hvad den hedder. Citadella, tror jeg. Jeg tror, den hedder sådan noget. Den er mega flot. Har så flot. Ja. Og tage billeder, og jeg tænker også, vi skal tage nogle billeder her igen. Ja, har virkelig flot. Det er cute park. Der er sådan en der er sådan en båd, man kan sejle ind herovre. Nej, nå ja, men var det ikke virkelig klart vand, husker jeg? Jeg ved det ikke, jeg vil gerne ud sejle. Ja. Ej, ja, det kunne være ret fedt, hvis vi kunne komme ud og sejle. Ja, jeg synes også. Vi har lige en flaske champagne med, og så lige ligge og slappe i dag der. Ja, vi er totalt blogger med vores lille stativ her. Jeg tror snart, at alle vej. Vi går bare. Vi går bare. Vi ved ikke, hvad vej vi skal. Det er lidt sjovt. Men prøv at se, hvor flot det er. Fuck, jeg er rød. Hvad spiser vi med dig? Laksetar og en Caesar-salat, og så deler vi det. Ja. Så vi får lidt forskelligt. Ja. Vi skal heller ikke overspise hele tiden. Og en Pepsi med zero sugar. Og vi er rigtig flot udsigt her. Martini. Ja. Jeg er bange for, at jeg kommer til at fuck noget op her. Klar? Nej, jeg holder på den nu. Godt. Er du klar? Nej. Den er meget god. Kig på mig. Nej, der ligger noget ristet løg. Det er ikke have på min hvide blazer. Faktisk lidt træt. Jeg prøver på næsen. Vi er nu stået op og kommet ud af lejligheden langt om længe. Jeg tror klokken den er... det ved faktisk ikke klokken. Den er 12:45. Ja. Det er 18. Ja. Fuck mand. Det var 12:43 før jeg tog trøje på. Der er gået 2 minutter. Så vi lige fået noget mad op i lejligheden, som jeg har lavet. Så det kan... Wifi. I have worked. Ja, også wifi. Ja, for mig selv. Min egen wifi. Min egen wifi. Det var det ikke også, jeg sagde. Min kæreste. Det er så sjovt, så siger du sådan der i går. Mattes kærestes kone. Det er jo mig. Mads er din kæreste, ikke? Og hans kæreste, så er det dig. Og hans Og kone, hans kone, det må være dig. mig. Det er sjovt. Jeg føler, jeg ser sej ud i dag. Du ser fucking sej ud i dag. Vi har outfit sej part 2. Ej, det er fucking sødt. Nej, Vi så bare kan vi godt gøre det godt, så vi sådan er lidt mere i solen. Det var også lidt solen. Er det til? Det er begge i solen. Nej, det er meget cute, er det? Ja. Den er god. Kom der, mad. Så er det klar. Så hun bare.
Så vi skal tættere på hinanden, for jeg tror, det virker godt nok. Så vi laver håndtag. Hola, buenas. Welcome, guys. Can we ask you which one is the most? You can play with your fingertips. You'll find it by the space travel. On the top you'll find a little moon that has a liquid inside. So really important, take the whole moon at once because it's gonna explode. I'm not joking. So eat first the moon. Fire der blå øjne. Hvor er det lækkert. Ej, det fik også tavling.